Rally er en spektakulær sport. Det er fart og dramatik, men også med risiko for uheld. Det handler om fart med fornuft. Venstre 1, I skal ind på grus. Og nu tager du det helt roligt. Derfor er der brug for officials. Sikkerhed frem for alt. I et rally er der og skal der være officials for at hjælpe med en sikker afvikling. Officials er der for sikkerhedens skyld, både for deltagere og publikum. En official kendes på en vest med påskriften Official. En official har testet sin radioforbindelse, så der er sikker kontakt til prøvechefen før start. Radioen har etvejskommunikation. Tryk på taletasten. Vent 2 sekunder før der tales. Her er post 5. Radioen er ikke til unødig snak. En official er altid 100% til stede og opmærksom på situationen. En official vender ikke ryggen til bilerne, sidder ikke ned og går ikke ud på prøven, og er ikke optaget af mobiltelefon eller andet. En official advarer prøvechefen om uheld og andet af betydning for sikkerheden, for eksempel uvedkommende ophold eller færdsel på eller ved prøven, og om behov for særlig indsats, for eksempel oprydning, etablering af afmærkning, chikaner eller afspærring af prøven. I tilfælde af uheld skal officialen få overblik over situationen, stands ulykken, især hvis vejen er blokeret, eller der på anden måde er fare for yderligere uheld. Underrette prøvechefen. Ved post 15 har vi en Mitsubishi, der holder ude i vandkanten med fri passage. Sikkerhedsudstyret i rallybilen. I bilen findes et 2-siders skilt med påskriften OK på den ene side og SOS på den modsatte side. SOS-skiltet bruges til at vise efterfølgende biler, at der er brug for omgående hjælp, uanset om skiltet vises af mandskab eller en official. Kørerne er fastspændt med H-seler i deres sæder. I bilen findes en kniv til at skære dem fri, f.eks. i tilfælde af brand eller anden overhængende fare for mandskabet. Rallybilen har en udvendig hovedafbryder. Er den ikke afbrudt, bør den afbrydes for at undgå brand. Rallybilen har udstyr til brandslukning, automatisk og manuelt. Om udstyret skal aktiveres, kommer an på bilens mandskab og situationen. For eksempel i tilfælde af brand og livsfare for mandskabet. Der er døde baby, sgu. Ja. Der er ild på pisset. Brændslukkeren! Rallybilen har værktøj til frigørelse af sæderne, så kørerne i disse om nødvendigt kan løftes ud af bilen og dermed minimere risikoen for alvorlige følgeskader. Rallybilen kan være udstyret med et tracking-system, som ved uheld automatisk alarmerer løbsledelsen. Er der ikke behov for assistance, har mandskabet 30 sekunder til at annullere alarmen ved tryk på en OK-kontakt. Der bruges ikke tracking-system i klubrally og rally special. Der er trækøjer med stropper for og bag til brug for buksering. En official er altid opmærksom på, at publikum skal opholde sig i de afspærrede zoner. At publikum ikke må krydse en hastighedsprøve, mens bilerne kører, og officialen afgør om og hvornår vejen eventuelt må krydses. En official bruger altid en venlig omgangstone over for publikum, deltagere og lodsejere. Det samme gælder over for fotografer, der bærer presseveste, som giver tilladelse til at færdes uden for spærringszonerne. Ved eventuelle konfrontationer henvises der altid til prøvechefen. Jeg har nogle pressefolk, som ikke står sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Kan jeg få lidt assistance? Vær opmærksom på, at mekaniske svigt i en rallybil, såvel som regn, grus, sten osv. på vejen, øger risikoen for afkørsel. Derfor skal man sikre, at de afspærrede sikkerhedszoner og no-go-zoner er tilstrækkelige. For en sikkerheds skyld,
Uheld med rallybiler kan forløbe uforudsigeligt, og der er måske kun 2-3 sekunder til at reagere. Derfor bør officials ligesom publikum være forberedt på at søge væk, tænk på beskyttelse og flugtvej. Husk altid, er man uopmærksom, er man ikke i sikkerhed. Et sikkert rally er et godt rally. Tak fordi du er official.